Så kommer bilerne i Formel 4 og 5-klassen op en efter en og finder deres pladser her til det andet heat for klassen ved Night Race. Og det er så med Lærke Røn Sørensen, der skal starte på pole position. Og ved siden af hende, der er det Oscar Wurz. Så har vi Magnus Petersen, der skal starte som træer. Ved siden af Magnus, der bliver det Mathias Bjerre Jacobsen. Mads Ho starter som femmer, og han har så Leo Robinson som sekser. Så det bliver det Mikkel Gorte Petersen, der skal starte som syver, og ved siden af Mikkel Gorte, gårdsdagens vinder af heatet, Theodor Jensen. Louis Leveau starter som nier, og så har vi på position 10, Oliver Kratsch. Morten Strømstad starter som 11'er, og ved siden af ham Frederik Steno. Så har vi Mille Ho på position 13, og ved siden af Mille Ho bliver det Jørgen Lerskov. Så er det Michelle Rasmussen, Niels Ejner Rytter og Line Sønderskov. Og Niels Ejner Rytter har jo fået genopbygget bilen, repareret bilen fra i går, hvor han jo altså lige havde en berøring med en anden konkurrent i feltet, der røg i autoværen, og ja, den blev der bukket godt og grundigt, men det er jo således med formen biler, ofte så ser det faktisk værre ud, end det reelt er, og derfor har vi Niels Ejner Rytter med igen. Jeg tror, hvis jeg kommer til at bøffe lidt i rækkefølgen på den bagerste del af feltet, og det, fordi det er jo selvfølgelig klart, at Niels Ejner Rytter, han starter jo som bagerste mand, da han jo ikke gennemførte gårdsdagens løb. Og så er der byttet om på rækkefølgen, så de allerhurtigste, dem der starter som 8, 7, 6. Og må ikke, vi skal se dem prøve at kæmpe sig tilbage til deres vante positioner allerede her i den første del af løbet. Vi har i hvert fald Oscar Wurz. Og så er der lidt ballade her mellem Bjerre Jacobsen og Magnus Petersen. Og Lærke Røn kom rigtig skidt ud af det. Hun var med i balladen, og jeg tror, hun var den, der tabte allermest på det. Hun var helt oppe i spidsen af feltet, og når vi kommer rundt anden omgang, jamen, hvor nummer 13 lever op til sit nummer, tror jeg, der vi kan sige. Ja, og uden at træde for meget i det, så den bil nummer 13 på. For den 14 dages side siden, der blev den også godt og grundigt begravet i sandkassen på Ring Djursland. Det er rigtigt. Der er jo også racerkører, som simpelthen... Man, hun ligger altså træer. Ja, hun er da med nu. Ja, så... Jamen, så kan det være, at det er mig, der har bøffet her der morgen, fordi... der var tre i den startgambolage. Den tredje var i hvert fald Magnus Petersen, og han er der... et stykke ned her, hvor Theodor Jensen ligger an til et angreb på Lærke Røn Sørensen. Tager ind ad banen her. I stadionsektionen. Så Leo Robinson, som ligger som femmer, må det være. Ja, det passer bedre med, det var ikke 13, det var 12, som var den tredje part i startkambolagen, og ham har vi uden for billedet holdende i pitten, og han får skiftet hjul, kun et hjul. Men det er klart, det koster dyrt i et 15 minutter seat, det er det bedste, han kan få ud af den resterende løbstid, er at samle sig nogle erfaringer, og som han kan bruge. Har vi altså tæt kamp her mellem Wurz og... Mathias Bjerre Jacobsen ligger side om side, og de kæmper faktisk så meget, så det er næsten ved at give en mulighed for Theodor Jensen til at smutte forbi dem begge to. Han tog i hvert fald første omgang her Mathias Bjerre, og så ligger han og presser på op mod hvor de kører ned mod Big Mac. Der er flere, der er fremme og markerer. Vi så også lige Mikkel Gård Petersen. Ui, det er tæt. Det er frontspoileren næsten helt op i gearkassen på den forankørende kampen om førstepladsen.
Theodor Jensen prøver på ydersiden her, ned langsiden. Der er åbenbart ikke nogen, der har fortalt ham, at der kan man ikke rigtig overhale. Men han har tænkt den godt igennem, for han er så rigtig placeret til start-mål-passagen, og der var han på indersiden, og der gør han det så færdigt. Lige præcis. Udmærket. Gennemtænkt manøvre af Theodor Jensen. Der er jo også straks lægger afstand, så han er virkelig stærk kørende. Løb i går. Jamen, du lavede jo en reference til løbsweekenden forrige løbsweekend på Ring Djursland, og jeg vil faktisk sige, allerede nu har der været flere overhalinger i det her løb, end der var i løbene samlet på Ring Djursland. Så Padborg Park ligger åbenbart bedre til Formel 4-bilerne her. Og deres mulighed for overhalen. Nu får vi. Og så starter nummer 37, Leo Robinson, som dykkede inden om Mathias Bjerre Jacobsen. Og så har vi en enkelt bil i feltet, som ikke ligner de andre. Det er ikke i feltet, i spidsen af feltet. Det er Mads Ho, start nummer 47 i den hvide bil, som er synlig mindre og mere spinkel end de andre. Det er den ældre Formel 5 bil, som Mads Ho hele sæsonen igennem har været rigtig hurtig i. Så det er heller ikke sikkert, at hans femte plads her er sidste udkald for ham. Der er trods alt næsten 10 minutter tilbage af løbstiden, og han har været ret stærk kørende. Ja, det må man sige. Kamp her mellem Mathias Bjerre Jacobsen i den hvide og røde Formel 4 racer, og så altså den hvide Formel 5 racer med Mads Ho. Mads Ho skal dog også lige kigge i sin spejle, for der ligger Mikkel Gård Petersen i den hvide og blå Formel 4 racer med nummer 7 på siden. Og han ser også ud til at være stærk kørende. Så altså de to teamkammerater fra Stepsport Management, vi har. Der ligger og kæmper Oscar Woods og Leo Robinson. Ja, det gør de faktisk godt, og med respektfuld afstand. Der er ikke selvfølgelig nogen grund til at risikere karambolage med sin teamkammerat af alle i hele verden. Nej, men det er som regel, når det så sker, så synes jeg, så er det sådan en ekstra sjov situation. Ja. Så vil man gerne være den der berømte flue på væggen nede i teltet bagefter. Der er det så, at vi skal sende vores flyvende reporter hurtigt ned og opfange, hvad der sker, når man diskuterer sådan en situation færdig. Men den er så heldigvis ikke opstået. Theodor Jensen, han er ude foran i nummer 33, holder altså også godt fast i det. Rigtig godt kørende, Theodor. Det er bare at holde sit tempo. Det her jo, han har lige sat løbets hurtigste omgangstid. Det hænger jo selvfølgelig lidt sammen med, at han ligger lige lidt sådan et, kan vi roligt sige, ingenmands land, hvor han ikke skal kæmpe med nogen. Ja, han behøver ikke at kigge i sin bagspejle. Slet ikke, nej. Det gør Mads Ho, skulle han have gjort, havde han sagt. Det var Mikkel Gård, som var op og kigge på indersiden af Mads Ho. Hvem har vi så i? Det er Morten Strømsted. Og han holder præcist mere eller mindre samme sted som Niels Ejner Rytter i går røger banen, men heldigvis for Strømsted, så har han ikke ramt noget. Man kunne faktisk godt på autovandet se nogle af følgeskaderne efter Niels Ejner Rytters afkørsel. Ja, han holder heller ikke sådan et voldsomt
usmart sted for resten af løbet, så vi ved, om ikke vi kan nøjes med gul flag lokalt der, hvor han nogle gange holder, så har frit løb resten af banen. Vi skal bare lige have ham ud af bilen. Både med langsiden Theodor Jensen. Og så er der et nyt angrebsforsøg fra Mathias Bjerre Jacobsen på Oscar Wurz. Og det er perfekt gennemført. Oscar Wurz, han ser faktisk ud til lige at være blevet lidt befippet over overhalingen, som mister sin rytme, og så er straks Mads H. i hans baghjul. Og når det er sagt, så ja, nu har Wurz genfundet rytmen, og så skal Mads H. passe på Mikkel Gaard igen. Det er Formel 5-bilen med nummer 47 mod Formel 4-bilen med nummer 7. Og det ser ud til, når vi sådan følger dem rundt, det ser altså ud til, at Mikkel Gaard ville være hurtigst på en flyvende omgang, hvis han bare lige kunne komme forbi. Og Oscar Wurz, jamen han kommer jo altså ud af en meget motorsportsglad familie. Farmand, det er Alexander Wurz, tidligere Formel 1-kører. Og bedstefar, det er Franz Wurz, tidligere topkører i rallycross. Og tilbage i 80 og 81, ja, der var han med i feltet, EM-feltet, dengang der blev kørt EM på Ringby og Stolten Brandfors. Det er jo fantastisk, på grund af din historiegennemgang, så gik vi jo næsten glip af overhandlingen her, Morten. Men det var faktisk Mads H., som kom forbi. Op på en tredje plads kom han forbi Mathias Bjerre. Og Wurz, jamen jeg ved ikke, om han lyttede efter din historiegennemgang, men han mistede koncentrationen og tabte en plads i spillet. Det skal jeg beklage. Jeg tror, at du kommer til det. Vi sender kameramanden ned og opfanger lige jeres diskussion her. Mikkel Gaard, Petersen nummer 7, stadigvæk også angrebslysten, uden at det helt passer sammen. Han havde også et enkelt hjul ude i gruset. Oscar Wurz, Lærke Røn Sørensen og Mikkel Gaard i tæt kamp ind på langsiden. Mads H. får en trikløver, at han lægger lidt luft til dem, så han er ikke truet. Det giver ham frit løb, så kan han køre sit eget løb. Der er nok for stor afstand op til Mathias Bjerre. Det er, computeren siger, 3 sekunder, og vi har 3 minutter tilbage i løbstiden. Det kan Mads H. nok ikke gøre noget ved, men vi kan få god ræs her. Så prøv at se her, hvad Mikkel Gaard Petersen gør. Ja, ikke tæt nok på. Han fik lige stukket næsen ind, ja. Men... timingen var ikke helt rigtig, og det er så, altså, i klassen her har vi jo mange gange set, at kører og biler er så tæt matchet, at det faktisk giver dem overhovedet at få plads til at lave et angrebsforsøg, men det har der ikke manglet i det her løb. Bestemt ikke, nej. Og det er Mikkel Gaard, der står for nogle af dem. Noget af dramatikken. Ja, og dramatik og dramatik, altså, så vi havde jo selvfølgelig den her episode med var det Mathias Bjerre Jacobsen, der var luftbåren i et kort øjeblik, men ellers er der jo rigtig stor respekt kørende imellem. Fordi de ved jo godt, at man ikke bare lige kan skubbe til konkurrenten, fordi det går som regel altid også ud over en selv. Så ligger Mikkel Gaard på indersiden her, hvis han kan få det her til at holde. Det kan han til synlædende godt, han gør det færdigt op mod startmål. Stregen så vinder Mikkel Gaard Petersen, altså en position, kommer op på en 6. plads. Og det gik ud over Lærke Røn.
Ja, vi har altså et par biler holdende lidt rundt omkring Morten Strøm sted for vores løbs flyveledertårn. Og så har vi også Jørgen Lierskovs Mygal. Det er faktisk på samme omgang, han har valgt at stoppe. Holder pænt uden for sporet. Køren kommer fra Hornolen og skal ind på langsiden. Og fortsat kamp mellem Leo Robinson og Mathias Bjerre Jacobsen om anden og tredje pladsen. Ja, Mathias han kom lidt tættere på. Det ser ud som om Leo Robinson han kiksede sin nedbremsning en lille smule ind for inden af langsiden. Kom bredt ud i uden for ideallinjen. Ja, og i den bageste del af feltet, der har vi altså tre Formel 5 biler, som virkelig ligger og kæmper. Det er The Grand Old Man, Niels Ejner Rytter, som giver de to pigebørn, Mille H. og Line Sønderskov baghjul. En, der også ser ud til at få lidt baghjul, det er Mathias Bjerre Jacobsen her, og han forsøger at slipstræmme sig til en god position for enden af langsiden i kampen med Leo Robinson. Så kører de ud på næste sidste omgang, må det være, for deres vedkommende. Ligger 11 sekunder efter Theodor Jensen. Ja, det synes jeg heller ikke, vi skal glemme at sige, at Theodor Jensen har altså kørt et ufatteligt stærkt løb for de 11 sekunders forspring i den her klasse, hvor de normalt er så super tæt. Det er virkelig, virkelig flot kørt af Theodor Jensen. Jo, også når man tager i betragtning af at Formel 4-bilerne her, jamen, de er teknisk helt identiske. Og en vanvittig fin overhaling af Mikkel Gaard i indgang til Big Mac. Og det er det er kampen om femtepladsen. Og den sidder Mikkel Gaard altså på nu, det gik ud over Oscar Wurz. Oscar Wurz, ja. Men en ting er kampen her mellem Leo Robinson og Mathias Bjerre Jacobsen. Men prøv nu altså også lige at se den hvide Mygal med Mads H. Ja. På fjerdepladsen. Jeg kom jo i pessimisme til at sige, at han kan ikke nå op. Men det kunne han altså godt, Mads H. Og grunden til, at han kunne nå op, eller kan nå op, ja, det hænger jo altså sammen med den her fight, vi har mellem de to kører foran ham. Fordi de kører 1.02.7, mens at Mads H. han kører 1.01.4. Og det understreger jo, hvor meget det her med, at man ligger og kæmper og bakser og bokser og så videre, ja. At man i den grad sænker sig selv. Så er det så Michelle Rasmussen, at Theodor Jensen kommer op til. Det virker til at være en rigtig god night race her, i hvert fald i, når vi taler Formel 4-delen for Theodor Jensen. Hvor han så får det tærende flag her, som vinder for anden gang i denne her weekend. Og lad os så se. Ja, nu er kampen så lige pludselig mellem Mathias Bjerre Jacobsen og så Mads H. Mads H. prøver at holde på ydersiden her. Men han må give for tabt, og der er fortjent bifald for denne her kamp. Leo Robinson, ja, han tog anden pladsen. Mathias Bjerre Jacobsen træer foran Mads H. Så fik vi Mikkel Gaard Petersen ind på en femte plads foran Oscar Wurz med Lærke Røn Sørensen som syver foran Oliver Kratz, som jeg tror har et eller andet ja, motormæssigt problem. Der var i hvert fald en eller anden mislyd fra hans Formel 5 racer. Men godt angrebsforsøg i allersidste sekund for Mads H. Ham kan man altid regne med. Prøver det bedste. Det må man sige, ja. Det er et af de bedste Form 4 Form 5 løb, jeg har set hele året det her morgen. God formelduel under Night Race på Padborg Park. Og vi får Theodor Jensen ind i pitten her.
Det blev en sejr på 14 sekunder for Theodor Jensen. Det er imponerende, ja. Men prøv så også at se, hvor tæt for eksempel de tre kører på de næste pladser ligger. Altså 14-0 og 14-7 er der. Så det er 7 tiendele mellem dem. Og så Mads Hoh, bedste Formel 5 kører. Vi får klassen at se lidt senere i eftermiddag.